Det er Charlie for os alle to. Og i dag vil jeg vise jer Insta-Ice ting. Så jeg sætter lige her i 2 sekunder. Mit vand her jo. Helt frossen. Så er det. Totalt frossen nu. Ja, nu går vi ind og hælder det i et glas. Lige 2 sekunder. Prøv at se. Okay, det er ikke helt frossen, kan jeg se. Ikke det hele i hvert fald. Prøv at vente. Sorry. Jeg tror godt, vi kan kalde det her for is. Like og subscribe, hvis I vil vide, hvordan man gør det her. Der er en meget, meget simpel måde at gøre det på. Man kan også gøre det med sodavand. For den sags skyld, så bliver det til en slags slåsejs. Men det var hyggeligt at se jer. Eller snak med jer. Eller. Ja, fuck dig, ja. Nej, okay. Jeg elsker. Like og subscribe.